Mit navn er Bernd Latouf, og jeg har i 22 år beskæftiget mig med mad og mennesker, og jeg ved alt, hvad der er værd at vide om begge ting. Jeg vil give jer en indføring i maden på et kollegie. Det vil sige her, det er en form for drikkehjul, ikke? Som coveret viser, har vi en tynd dame, der løber i en skov. Den person, der har det her skab, er ikke tynd. Navnet siger Nikolaj, men det siger det ikke for mig. Hos mig er det Aslan, løven, den stærke mand, ikke? Agurker, agurker, agurker. To agurker. Hvilket menneske har to agurker? Den ene økologisk, den anden ikke. Uåbnet. Et ønske om at leve en tilværelse. En uåbnet og lang tilværelse. Melon. Ingen mænd gemmer en halv melon. Læg mærke til dette. Det er morsomt. Agurken ligger på tomaterne. Hey? En morsomhed fra fortiden. Fra den agrarrevolution, ikke? Der ligger agurken på tomaterne. Det er godt. Der er en kvinde, som da hun var barn, havde 2 hunde. Klassisk tegn på 2 hunde. Hvis man lægger 2 porre på den her måde, så er det fordi man har haft dyr, og hun har haft hunde ind her. Det er ikke så spændende, vel? Med et hus.